Så er jeg ombord på båden, på vej ud til landsbyen, som man kun kan nå frem til med en flodbåd som den her. Der er rigtig mange mennesker, og de kommer også fra landsbyer rundt omkring, som er ødelagt af oversvømmelserne. De er så samlet her og bor i en fælles bygning sammen med beboerne på den her landsby. De fortalte nogle vilde historier om, hvordan de havde overlevet den nat, hvor der var oversvømmelser. Hvordan folk havde kravlet op i træerne og op på toppen af Tamitbo for at komme i sikkerhed for vandet. Nu fik de den her nødhjælp. Nu klarer de sig indtil videre, så det er en god afslutning på dagen.